Vi skal finde pH i en opløsning af ikke-stærk syre. Det første vi gør, det er at vælge en syre, hvor vi vælger HCN. HCN har en KS, som er lige med 4,90 gange 10 i minus 10. KS her for HCN, den er meget lav, hvilket betyder, at det er en svag syre, vi har med at gøre. Det her er altså den svage syre. Når det er, at KS er lav, så gælder der også en regel for, at PKS så vil være høj i forhold til det. Det vi skal gøre først, er at skrive et reaktionsskema ved ligevægt. Hvis vi bruger HCN og opskriver det i et reaktionsskema, hvor der er ligevægt, kommer reaktionsskemaet til at se således ud. HCN plus H2O. Og da det er ligevægt, kan den gå begge veje, er lige med H3O plus CN minus. Dette er en ligevægtsformel. En ligevægt for reaktionen. Derefter kan vi gå hen og bruge den her ligevægt til at lave ligevægtsloven. Det vil vi gøre ved at bruge konkrete KS her, som er lige med den ligevægt, vi nu skal skrive op. For ligevægtsloven, der vil den komme til at se således ud, at det er basen, vi skriver her, gange H3O plus, som så vil divideres med en syre. Det her er, hvordan ligevægtsloven vil komme til at se ud. Hvis vi så sætter vores enheder ind, så vil den komme til at hedde KS er lige med basen, som så vil være CN, har vi herinde, CN minus gange H3 plus, divideret med syren, som vi har her, hvilket er HCN. Her har vi så ligevægtsloven med den konkrete KS. Det næste vi så skal, det er at omskrive den her ligevægtslov til en formel, der kommer til at hedde KS er lige med H3O plus, som kommer til at være i anden, divideret med CS minus H3O plus her. Her skal vi have omskrevet denne formel til denne formel, og det er relevant lige at nævne, at CS er den formelle koncentration af syren. Derfor den hedder CS. Godt. Det skal vi så have omskrevet, så den kommer til at se sådan her ud. Det er altså den her, vi skal omskrive. Så sletter vi det her. For at omskrive den, så den kommer til at se sådan her ud, så gælder det, at vi ved vores ligevægt, så skriver vi ligevægt op igen, altså reaktionen for ligevægten på CN. Sådan. For at skrive den op, så vi kan se den her, der har vi, at basen, som tidligere stod her, ganget, jamen
den er egentlig den samme koncentration, hvis vi kigger her. Altså lige så snart vi har den her, jamen så er det den samme som basen her. Det vil altså sige, at når koncentrationen er den samme, kan vi sætte den sammen. Og når vi har med gange at gøre, er det derfor, den kommer op og stå i anden potens. Det vil sige, at hvis vi skriver den ned her, så vil det være lige med basen gange H3O plus, hvilket i sidste ende kommer til at give H3O plus i anden. Når vi så skal ned og skrive den her ind, jamen så har vi tidligere haft syren til at stå hernede. Og nu, der skal vi så have det her til at stå. Og det kan vi se ved, at hver gang i reaktionen, hver gang det så kommer denne her frem, jamen så vil den miste noget af det her. Og omvendt, fordi det er ligevægt. Så det vil sige, at syren den vi har her, og den her, hænger ligesom sammen. Og igen, så hver gang der kommer noget af den, mister vi noget af den. Og hvis der kommer noget af den, mister vi noget af den. Derfor vil de subtraheres fra hinanden. Den kommer til at hedde CS, som er den formelle syrekoncentration minus IH3O plus. Ja. Herved har vi så skrevet, omskrevet ligevægtsloven til denne her. Godt. Det sidste vi så skal, er at finde pH. Og for at finde pH, jamen der bruger vi den her, vi lige har omskrevet og lige har fundet frem til. Og når vi skal finde pH, så har vi en formel, der lyder pH er lige med minus log til H3O plus. Ja. Så det vil sige, for at finde pH, så skal vi altså også finde ud af, hvad H3O plus egentlig er. Det kan vi bruge den her formel til, hvor vi ved hjælp af et udregningsprogram, altså sådan en lommeregner eller noget, for eksempel TI Inspire, kan finde frem til H3O plus ved simpelthen at udføre en solv på den her linje. Vi har allerede, hvad KS er, det var det vi sagde i starten, hvilket er 4,5 gange 10 minus 10. Desuden så har vi også CS, hvilket er givet til 0,1. Det vil altså sige, at den formelle syrekoncentration er 0,1. Det kunne for eksempel være 0,1 mol. Og jamen til sidst så har vi bare den her, som er den ubekendte. Og hvis vi skriver det ind i et udregningsprogram, så vil det være noget med solv her. Og finde den her, for så at finde frem til, hvad H3O plus egentlig er. Det har vi så gjort, og der har vi fået, at H3O plus er lige med 4,9 gange 10 minus 11. Ja, så det vil sige, at vi til sidst bare vil kunne sætte dette op i den her, for så at regne ud, hvad pH er. Hvilket vi ikke har gjort. Men i hvert fald så er formlen denne, og det vil sige, at hvis vi lige sletter det her, jamen så vil formlen komme til at hedde 4,9 10 minus 1. Og ud fra dette kan vi så finde pH.